Hvad fanden er, hvordan er man tæller ind til den her? Okay. 1, 2, 3, 4. We'll be right back.
Hans Ulrichs Church. Hans Ulrich. Bob Rockwell på den lille saxofon. Hvis I ikke ved, hvad forskellen er på alt og tenor, så kan I se det nu. Det er... De bøjer sig lidt forskelligt, ja. Peter Marat på trompet fra Kjell Lauritsens plads i Valby. Lis Vestberg. Lis, hun er faktisk også med på noget af pladen. Per Gade på spaden. Esben Laug fra Liljenskjold. Esben Laug. Kjell Lauritsen. Og nu bliver der ikke mere live musik, men jeg vil tro, at der skal...